heldigvis godt sat ud til. Ja. Tak for det. Ej, men til gengæld for enden af lang tid, der har vi crash big time. Vi har, og det er faktisk de tre første i løbet. Nej, og der er flere kørsler. Puh, ja. Hold derop. Rødt flag, rødt flag. Der er heller ikke andet at gøre. Rødt flag simpelthen. Sikke et crash. Og nu krydser jeg bare fingre for, at